Mange spørger, hvordan man egentlig bruger næsespray korrekt. Jeg vil her demonstrere den rigtige teknik. Næsespray med binyrbarkhormon virker lokalt i næsen, og dosis er meget lav, så behandling er generelt harmløs. Fordi doseringen er så lav, kan det godt gå lidt tid, for effekten mærkes. Derfor er det vigtigt at være tålmodig og bruge sprayen dagligt som anbefalet. For at minimere bivirkninger, især næseblod, er korrekt teknik afgørende. Pege sprayen ud mod yderste øjenkrog og ikke mod næseskillevæggen i midten. Giv et pus og snøf det let ind. Ikke så kraftigt, at du kan smage medicin, men heller ikke så svag, at det løber ud over læben. Altså sådan der. Bruger du sprayen på denne måde, fungerer behandlingen optimalt med færre bivirkninger.